Hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til den her video her. I dag der skal vi simpelthen lave noget mega fedt. Vi skal nemlig ind og have købt noget mad, men vi får altså forskellige beløber til det. Lige præcis, vi skal altså samle en meal for 50 kroner og 500 kroner. Det er altså vores hver især, der får det beløb. Det bliver fuldstændig crazy det her, vi glæder os sindssygt meget til at komme ind. Vi står altså ude foran Bilka lige nu, det er lige der. Sådan, hashtag ikke reklame. Generelt så går den her video altså ud på, at en af os får 50 kroner at handle for, og den anden får altså 500 kroner at handle for. Lige præcis. Og så skal vi altså se, hvad vi kan få ud af det. Så tager vi altså hjem og laver mad ud af det, vi har handlet for. Og så laver vi en meal for 50 kroner, en meal for 500 kroner. Og så sammenligner vi de to, hygger med det, spiser det, ja. Ser hvad vi kan få ud af det. Men i hvert fald, nu gør vi det. Vi skal lige have trukket løjet her om, hvem der får 500 kroner og hvem der får 50 kroner. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, vi begge to rigtig, rigtig gerne vil have 500 kroner. I stedet for at vi slår sten, saks, papir, som vi gør hver gang, så vi har taget et spil kort her med. Og så er det altså den, der trækker det højeste kort, der må vælge om man vil have 500 eller 50 kroner, ikke? Der står lige en masse skrald her. Ja, der er en masse skrald. Hvis du... Så står der vivler. Vivlvinder, ja. Så er de blandet. Så trækker du? En konge, en konge, mine damer og herrer. Okay, så er der også en tur. Så tager en konge eller et S for at ja, vinde den her. Så trækker vi her helt tilfældigt. En femmer. En femmer. Yes. Det vil altså sige, at jeg har altså trykket det højeste kort. Jeg har jo trykket en konge, og Oscar har kun trykket femmer. Nu er det altså fordelt. Jeg får 500 kroner at handle for. Og Oscar han får altså kun 50 kroner at handle for. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang. Hvis ikke du er abonneret på kanalen nu, så skynd dig at gå lige herned og gøre det, for det vil komme rigtig mange videoer i fremtiden. Lige præcis. Så husk at like video her. Kan vi ramme 5.000 likes på den her video her? Det kunne være fuldstændig fantastisk. Så lad os bare komme ind og få handlet. Okay, jeg har altså 50 kroner, jeg skal ind og handle for. Det bliver rigtig spændende. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kommer til at købe nu. Det lugter stadig til kila. Hvad fanden er det, mand? Okay, nu er det simpelthen blevet min tur til at handle for 500 kroner. Så ja, skal vi ikke bare komme ind i Føtex og gå i gang. Vi skal jo finde for 500 kroner og blande for, kan man jo sige. Jeg har taget den her tilbudsavis. Den har vi jo faktisk ikke brug for. Så den skal bare ligge der som en god bund til alle de dejlige ting, jeg skal have. Altså, vi vil smide ud af Bilka, så nu står vi inde i Føtex. Føtex er meget bedre tilbud end Bilka, ikke? Det er det perfekte sted, hvis man lige skal have noget hurtigt lækkert mad og gode tilbud. Føtex, jeg er altid elsket Føtex. Meget højere end Bilka. Hvorfor står vi ved babyafdelingen og bleer? Det er fordi, hvis man skal lave mad, så er det vigtigt, at børnene har fået ble på inden, så man kan få ro til det. Der er noget is, leverpostej. Vi skal jo lave en rigtig meal, ikke? Åh, oh, hvor det irriterende, jeg kun har så lidt penge, mand. Kan du så ikke købe noget? Har du råd til det? Ja. En vin? Ah, må blive et glas vand, tror jeg. Nå, hvor skal vi starte? Altså, vi starter med noget drik, tænker jeg. Det kunne også Karo ikke købe, han tager jo vand. Det er jo kedeligt, det gider vi ikke have. Her har vi de fine fornemme afdelinger herovre. Det er jo der, jeg hører til, ikke? Jeg skal have noget at spise først. Vi skal have noget virkelig lækkert kød. Altså, det må gerne være det dyreste, faktisk. Det er simpelthen for billigt, det her. 35 kroner. Det er jo simpelthen for billigt. Og der er en slagter herovre. Okay, godt. Det bliver pasta, tror jeg. Eller ris, eller et eller andet. Pasta, det er altid billigt, det er altid lækkert. Vi har altså 8 forskellige spaghetti. Det er jo helt vanvittigt, det her. Og det er lige med priserne. 9 kroner, 7 kroner. 7 kroner. Den tager vi. Du skal jo kigge på de gule mærker. Nej, det behøver jeg jo ikke. Jeg har 500 kroner. De ser vildt ud, de her. Jeg tror ikke, jeg har smagt sådan noget her før. 130, mand. Jeg håber, det er sådan en ko, der har ligget og fået massage. Vi tager det. 130. Jeg tror, vi kører med noget bearnaise. Det smager ret godt til bøf. Yes, vi køber altså en bearnaise sauce her. Og den koster 14 kroner, tror jeg. Yes. Og til den, der skal vi altså bruge noget margarine, og vi skal også bruge noget mælk. Så det løber vi lige hen og henter. Jeg tænker, at vi tager den her margarine her, fordi den er lidt dyrere end de andre. Jeg synes, det er for billigt, det her for margarine, så... Her har vi pesto, og så skal vi altså bare have det billigste, der findes. Den koster 11 kroner, så har altså brugt 18 kroner. Den tager vi. Pasta med pesto, så har jeg altså 32 kroner tilbage. What? Er så lidt tilbage? Okay, så for nu af, der kigger vi altså kun på gule priser. Vi skal virkelig spare på pengene her. Jeg tænker, vi skal have nogle asparges bacon rundt om. Tak, bacon. 20 kroner. Åh, du får altså en ordentlig røvfuld asparges her. De ser gode ud, dem tager vi selvfølgelig. Yes! Her der har vi en masse gule mærker her. Kylling, 20 kroner. Kyllinge lårfilet. Der er faktisk nogle ret gode gule priser her, hvis man lige kigger sig ordentligt om. Kyllinge brystfilet, barbecue. Jeg tror også, jeg tager den her kyllingebryst, 20 kroner. Nede ved den, så har vi noget kylling. Jeg har 12 kroner tilbage. Jeg tænker til sådan en meal her, der skal man også have lidt grønt og lidt. Tænker vi ned i frugt- og grøntafdelingen og lige ser, hvad vi har. Rimelig begrænset, hvad vi kan få nu. Jeg har altså fundet de her tomater her til 10 kroner, og dem tror jeg altså, jeg tager. Så har vi lidt. Lige lidt af det sunde også. Yes, vi kan godt lide store ting. Selvfølgelig skal vi have en stor champagne, jo. Det er den her, vi tager. Det er ikke de her små nogen. Så. Ej, det bliver godt det her. Det kan jeg mærke. Sådan.
hold du op, jeg har mange ting, hva'? Nej, jeg har rigtig mange ting hernede. Perfekt. Yes, jeg har faktisk til forret, hovedret og dessert. Okay, sindssygt. Jeg fik kun købt 4 ting. Pasta med pesto. Det var det, ligesom jeg tænkte, at jeg ville lave. Yes, men skal vi ikke bare komme i gang med at lave det her mad her? Jo, lad os gøre det. Simpelthen forret her. Vi tænkte altså, at vi ville tage det sådan i forret, hovedret og så dessert. Ja, det er jo lidt fin beslutning, eftersom du købte en af hver. Det var der ikke rigtig penge til med mit budget, men jeg har faktisk... Nå, hvad finder jeg frem? Så kan jeg jo sidde og gå for lidt af de her lækre tomater, som jeg har købt. Men her der har vi altså avocado med rejer og mayonnaise på, og så salt og peber. Sindssygt lækker. Det smager sygt godt også. Hvordan er det åben, altså den her? Lækkert. Jeg tror, jeg har taget en, der er umuren. Ja, der må jeg måske give mig på den her, der vil jeg sige, at Elias' forret, den er måske lige den tand bedre, men det er også svært at hamle op med tomater. De er nemme at have med at gøre, kan man sige. Prøv at se, hvordan han fedt rundt i det her. Du får da godt nok smås i det, hva'? Ja. Ja, der skal også være til hovedret og dessert, så jeg kan jo ikke tillade mig at spise så mange, kan man sige. Og lige en mere, jeg må forkæle mig selv i dag. Det er jo helt sort givet tomater her, det kan det være, det er derfor, den koster 10 kroner. Jamen, det var altså forretten, lad os komme til hovedretten lige nu. Det tog ud af med lang tid, det her. Nu har vi altså fået lavet vores mad, og vi kan lige tage det ind her. Det har vi det altså. Okay, det er sølvpapir. Lad os prøve at kigge på det. Hvad er det blevet til? Nej. Hold nu op. Nej. Okay, der er altså en lille forskel på de her to. Og jeg har også en ekstra ting. Nå, ja, selvfølgelig. Der har jo lige noget hvidløgsbrød, ikke også? Som I kan se her, så har vi altså fået lavet hver især en ret, eller en menu, eller en... Vi har altså fået lavet vores mad her, vi har købt for. Som I kan se her, så har jeg altså lavet en bearnaisesauce, en stor bøf, asparges med bacon rundt om og kartofler. Ja, og så har jeg altså et hvidløgsbrød her. Jeg har altså lavet, der er også forskel på retterne her. Man kan se, Elias' stemme er sådan opdelt. Her det er bare en stor rodbunk. Pasta, pesto, kylling. Og så nogle lækre tomater ovenpå, det ser jeg synes faktisk, det ser rigtig lækkert ud. De ser faktisk også ret godt ud. Ja, jeg synes, jeg glæder mig til at smage de asparges der. Jamen, det kan jeg sgu godt forstå. Og nu tænker jeg sikkert, hvad så med drikkevarer? Nå ja, det er rigtigt. Ja, jeg har jo købt mig selv en masse colaer, så dem kan jeg jo nyde dejligt. Hvad har du købt? Ja, når man skal leve den billige vej, så er det altså vand, man går med. Ja, det er rigtigt, vi har også den her, som I skal poppe lige lidt. Ja, der er ikke noget. Jeg har vand, og det smager også rigtig godt. Nu kan vi næsten ikke vente længere, hva'? Jeg skal lige poppe den her. Sådan, er vi klar? Så er vi klar. Ja. Oj. Oj. Oj, den her. Nej, min brød, mand. For helvede. Kan du champagne på din mad, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Det er karma, tror jeg. Ja. Det er karma, lige ramt mig der. Næste gang vi laver sådan en video her, ikke også? Så er det altså mig, der får 500 kroner, det er helt sikkert. Ja, men nu må vi se, om du er heldig jo. Skål for det. Skål, ja. Ja, det er en god vand. Det er f***ing en god vand. Lad os prøve at smage på det. Yes. Ja, den er jo stegt perfekt, den her bøf her jo. Den her kylling jo også. Den er hjernedød faktisk. Den smager faktisk sygt godt. What, min ret, den er jo faktisk blevet hjernedød god, vil jeg sige. Jeg tror lige, jeg har den sene i det kød der, men den her bøf smager sindssygt. Nå, jeg vil prøve lige de her asparges her. Når hvis du prøver sådan en asparges der, så kan jeg jo lige prøve en tomat, nu vi er der, ikke også? Tomater, dem har vi ikke smagt før jo. Ja, Vent. Kom nu. Det smager tomat. Ja, det var det her. Nå ja, ja. Det kunne godt være, at det smagte noget andet. Ja, smager lidt af champagne det hele, men altså. Det giver en sur. Bare 12 cola, ikke? Det er jo min jo. Du har 12 cola, så må jeg ikke få én. Hvis du forestiller dig nok, at det er noget, så er det det også. Så bare virkelig bare fokusere på det her, din cola. Det kan godt være, at man sådan føler lidt med den video her, at jeg måske har truffet 19. Men jeg synes altså stadigvæk, at man kan lave noget rigtig, rigtig lækker mad med bare 50 kroner. Så det er ikke fordi, at man ikke kan lave
lækker velsmagende mad. Nej, vi ved også godt, at der er virkelig mange, der faktisk ikke lever for mere end 50 kroner om dagen, eller måske mindre om dagen. Det her, det skal ikke være sådan en video, hvor vi siger, hvis du køber for 50 kroners mad, er det bare lortemad, så det er jo ikke sådan, det er. Ah. Men det er bare lige for at lave sådan en forskel. Må jeg prøve den med her? Ja, den har du virkelig lavet godt, den er bearnaisesauce. Altså, jeg har lavet maden, men Rebecca, hun hjalp mig lige med bearnaisesauce. Rebecca hjalp også mig med at koge pasta. Det er sjovt, hvordan det kun er mig, der vil smage dit. Ej, jeg skal ikke have noget. Jeg skal ikke have noget der. Du glemte ud på toilettet. Så du godt, du drak af min champagne. Nå, det er godt, jeg har. Godt, du har 2 liter, ikke også? Mens vi sidder og nyder vores mad her, så kan I derude altså hoppe ned i kommentaren her, så kan I altså give et forslag på, hvad I godt kunne tænke jer at se næste gang, vi laver det her 50 vs 500. Hop ned her og skriv, hvis I har nogle gode idéer til, hvad vi kan lave i næste video, hvis vi laver en par 2 af det her. Men jeg tænker, at vi spiser færdigt her, så vender vi os tilbage, når vi skal lave det her. Så er vi altså kommet til det sidste måltid, og det er simpelthen desserten. Hvor er din dessert? Ja. Yeah. Nå, du har ikke nogen. Nej. Har du ikke nogen tomater? Tomater skal du bruge i alt, jo. Det kan du bruge til forret. Jeg vil hellere have is. Det her, det er med en lækker is. Prøv at se, hvordan den ligger i lagene der, mand. Wow, hva? Der er bare vanilje og chokolade og det hele her, mand. Det er ikke lyst til tomater. Smager stadig tomat, vil jeg sige. Ja, jeg må også godt lige smage. Jeg må sgu aldrig lige smage, ja. Så. Nej, det var min, den der. Det tog mit stykke chokolade. Men yes, det var simpelthen alt det, vi nåede for den her gang. Tusind tak, fordi du så med. Og hvis du godt kunne lide den video her, og gerne vil have, at vi laver part 2, så husk lige at gå ned og smide videoen et like, så vi kan se, at du godt kan lide den. Og så skal du selvfølgelig ikke glemme at gå ned og abonnere. Gå ned og tryk på den store røde knap, det vil gøre os virkelig, virkelig glade. Vi synes i hvert fald, at det her det var rigtig, rigtig sjovt, så hvis du godt kunne tænke jer at have en part 2, så vil vi med glæde lave en mere af det her. Hvis du gerne vil følge lidt mere med i mig og Oscars hverdag, så står vores Instagram lige her. Så gå ind og følg os alle tre her på Instagram. Lige præcis. Og så er der altså ikke mere tilbage end at sige, at vi håber at se dig rigtig meget i den næste video. Vi ses. Hej.